Altså det her glas, det er sådan, det betyder, at alle sådan på hele jordkloden, de har ret til sådan at have vand og det hele, og så har de også ret til at blive mobbet, for eksempel som hende er pigen, hun går med briller, og så bliver hun mobbet i hendes klasse, og så har alle ret til at have det sjovt, og alle har ret til sådan at spise sig mætte, og så må man ikke skyde hinanden sådan, og så skal alle have kærlighed.
Jeg er rigtig glad for havet. Det synes jeg er, altså sådan det der med at svømme rundt, og så sådan, man kan dykke ned, og man kan bade, og man kan hygge sig på stranden, og man kan fange fisk, og man kan kigge på fisk, og man kan alle mulige ting. Der er nogen, der ikke har så mange penge, og der er mange, der har mange penge. Så synes jeg, at dem, der har mange penge, skulle give lidt til dem, der er fattige. Enhjørning, det er sådan lidt ligesom en hest eller en pegasus, som heller ikke lever, men jeg drømmer om, at enhjørningerne de skal leve igen. Jeg er bange for, at al isen op på Grønland det smelter, så dyrene deroppe de til sidst ikke kan leve der mere, og der er nok mange arter, der ligesom bliver udryddet. At alle skal jo have lov til at spise og have nok vand, så jeg tegnede sådan et hus med en pige, som bare har alting, senge og mad og stearinlys og tv. I forhold til hende der ligger på bænken, hun har ingenting. Og så synes jeg også, det er rigtig vigtigt, at det laves for kærlighed. Og så er det også rigtig vigtigt sådan at gå i skole. Det her det er et æble fra min mormor og morfars have, og det kan jeg godt lide, fordi at det ikke er sprøjtet, og det er bare sådan, det smager bare godt, fordi at det ligesom er, ja. Jeg har tegnet min familie, fordi at, dem er jeg rigtig glad for. Og hvis man nu har haft en dum dag oppe i skolen, hvis man nu er blevet ked af det over nogle ting, hvis der nu er en, der har drillet en med sådan noget, så er de gode at snakke med. Det der, det er sommer. Og det der, det er efterår. Og det der, det er jul eller vinter. Og det der, det er forår. Jeg har tegnet en pige, som er på vej op ad en månetrappe, hvor hun ligesom skal på rejse ind i månen. Hun kan rigtig godt lide at se på stjerner, og hun har også en rumraket oppe i hjørnet, som hun så tager ud i, og så lidt sommerhus, som månen er. Jeg har tegnet en hest, nogle blomster og sådan en stjerne og en sol. Dengang jeg var lille, der gik vi altid udenfor, når jeg skulle sove, så gik vi altid udenfor, og så sagde vi godnat til månen og vinkede til den. Det mest værdifulde for mig, det er mine venner. Fordi det er sådan svært at være alene hele tiden. Nogle mennesker, som står og holder i hånd, får tegn på familie og venskab. Fordi det er noget, der betyder rigtig meget for mig. Jeg er allergladest for, at alle i verden har én ven, uanset hvad.